Og så skal I hver især lytte efter, hvad Per han siger, for han er oplæser. Så hvis for eksempel jeres rolle er en konge, og Per siger, og kongen sagde, så trækker I et papir herfra, eller en replik, som I læser op. Forstår I det? Okay. Og rollerne, det er, at kongen, det er Iben, prinsen er Camilla Bæk, tjeneren er Karoline. Okay, så den kongelige hofrådgiver, det er Michael. Og dronningen er Maria, og kammerjomfruen er Malte. Og tusindbrud er Veronica, og hofdelen er Jakob eller Olivia. Og tolkvinden er Pernille, og greve Rap er Thomas, og hvem er så stadig? Det vil jeg. Han var kongelig hof. Du var hoflæge. Og I skal altså stå på hovedet ved publikum og spille med og gøre de ting, der bliver sagt. Du er jeg kan ikke huske, hvad rolle de har. Jeg kan ikke have en søn rende rundt, der har sådan et... Jamen, der gør man det sammen. Jeg husker bare, det var det første. Det er meget, meget fint i gamle dage. Det er en renaissancetid. Og jeg er i gamle dage. Det passer sammen. Det var dengang kongerne, de skulle være fuldstændig. Nu må jeg rådgive. Hvad er vi? Kommer de ud af lågen? I kongeriget Melina herskede en stor og rig gammel konge ved navn Vilnos. Da han følte, at hans tid snart var omme, ville han forberede prins Hanmen på at overtage tronen og kongeriget. Først måtte han dog se at få prinsen gift med en rigtig god kvinde, ja helst en prinsesse. Kongen åbnede døren, og tronsalen kaldte. Jeg elsker min have! Straks hørte prins, at han skulle overtage kongeriget, udbrød han jublende. Jeg gik ud i haven efter kage. Både kong Vilnos og prins Hanmen satte sig nu ned og diskuterede, hvordan de skulle finde en rigtig prinsesse. De tænkte og tænkte, men efter noget tid fik prinsen en side en idé og sagde, Jeg har 8 tær på den ene fod. kongen lige utilfreds med hovedet og sagde, At være eller ikke være. der blev nu sendt bud efter den kongelige hofrådgiver, som kom ind og bukkede og sagde, Bageren gik til Michael og købte et stykke med tandemsteg. kongens hofrådgiver gav nu det råd, at lade støbe en guldring med en mægtig diamant, og derfor sende en tjener til de nærmeste kongeriger for at finde en prinsesse, der kunne passe den. Dertil nikkede kongen og sagde,
Den kongelige hofrådgiver bukkede smilende og svarede. Jeg har ikke taget min medicin! Hvad var det? Hofrådgiveren gik ud og fandt tjeneren og sendte ham afsted. Så tjeneren kom til nabokongens slot, kløvede han lidt, men tog mod til sig og råbte. Jeg spiser slik. Dronningen så ud af vinduet og undrede sig over, hvad han ville, og spurgte. Når jeg engang bliver lækker, så vil jeg være ligesom Marie Gudskød. Tjeneren bukkede og svarede. De store er hos dig. Hvorefter han forklarede sit ærne. Marie er en godt dommer. Gavmejomfruen blev nu sendt ned ad vindeltrappen for at hente ringen. Tjeneren så på hende og sagde. Er det mig? Det var en charmer. Kommer jo. Jeg er alene. Da gavmejomfruen vendte sig om og gik med ringen, lå han og sagde. Nej, tjeneren. Derfor løb hun op ad vindeltrappen. Dronningen og prinsessen afleverede ringen til prinsessen og sagde. Jeg er en mega kan. Prinsesse Tusindfryd, som skulle giftes med greve Rappe i morgen, bredte sine hænder og sagde grædende. Dronningen trøstede hende med ordene. Gider du godt at gå væk? Og har grædt i en far med barneris wannabe. Hun forklarede prinsessen, at hun skulle være taknemmelig for det gode tilbud fra den rige prins Damin. Prinsessen tørrede øjnene og sagde. Jeg elsker Lanses hår. Hofklæden sprang til, tog prinsessens puls, hvorefter han grinende sagde. Hele er sejeste. Gavmejomfruen stod og lyttede. Hun var besøgelig på prinsessens tilbud fra prins Damin, og udtænkte en snedig plan. Hun ville tage ringen på, gå ned til tjeneren og rejse med ham hjem, forklædt som prinsesse. Men nej, ringen var for lille. Bare sådan sagde hun til sig selv. Hun listede hen til troldkvinden for at bede om hjælp og sagde.
Jeg er forelsket i Morgan. Folkekvinden så på den smukke ring og sagde, at hun nok kunne trylle den større, men hun ville have noget til gengæld og sagde, Den ko er alt for tyk. Kammerjomfruen syntes, det var for meget, hvor til folkekvinden stampede i gulvet og råbte. Fordi jeg er et løgnetog. Der var nu ikke andet på kammerjomfruen at gøre, end at aflevere skoene, som troldkvinden havde forlangt. Rystende rakte hun sine nye sko frem i det, hun sagde. Vi ønsker, jeg hed Camilla, som majorerne. Troldkvinden rev dem til sig og begyndte at gnide på ringen, mens hun sagde trylleordene. Hej med dig, hvad laver du? Kammerjomfruen så stierne til, da hun så ringen vokse, klappede hun i sine store grimme hænder og udbrød jublende. Jeg plukker dig ned. Herefter greb hun ringen, løb tilbage til slottet og viste tjeneren, at hun var færdig til at følge med prins Flemming. Tjeneren tog hende i hånden og trak af med hende, i det han råbte. Imens havde prins Damen renset sine negle og kongen fået sin middagssøvn. Kongen vågnede pludselig og udbrød. Solen er så rød, mor! Prinsen kiggede på sit ur og svarede gæbende. Vejret er godt i dag. Pludselig kom tjeneren ind, trækkende med kammerjomfruen, som han troede var prinsessen. Han lukkede og sagde, Man kan ikke slikke sine egne albuer. prinsen gik 2 gange rundt om dem og sagde hovedrystende. Hvad laver du? Kongen, der havde set, at hun ingen sko havde, og derfor ikke kunne være en rigtig prinsesse, blev gal. Han sprang op og gav den uduelige tjener en på hovedet, i det han råbte. Men kun fordi at jeg er dum! Tjeneren tudede lidt, tørrede øjnene og sagde, Elsker sur gyde mælk. prinsen trak ringen af kammerjomfruen så, greb den i armen, og i det han gik, råbte han over skulderen til kongen. Træk ringen af og tag ham i hånden. Ej, er mit hår fint nok! Prinsen førte kammerjomfruen tilbage til prinsessens slot, men da de kom helt derhen, stod Klaus Rapp og spærrede døren. Han undrede sig over, hvem kammerjomfruen fulgte med, og sagde, kammerjomfruen stod på elske på prinsens svarede. Det vægter prinsen. Prinsen skubbede Klaus Rapp væk fra døren med et hårdt pust, i det han råbte.
sig, kiggede ud af vinduet og spurgte: Shit, jeg har mistet en arm. Jeg har mistet en arm. Men damen vinkede op og svarede: Jeg er dejlig, men jeg snorker. Så løb prinsen med kammerjomfruen i hælene op af vindeltrappen, og da de kom helt derop, kastede han sig på knæ foran prinsessen med ordene: Nej, det er dig. Det er for dårligt. Prinsessen dækkede ham under hagen og sagde: Prinsen gav prinsessen ringen, som hun passede lige præcis. Derfor sendte hun ham et fingerkys og erklærede sin kærlighed med ordene: Det er ikke i orden, du. Dronningen, der endnu var svag, sov over sin konge i stedet, sagde det, at hun udåndede: Jeg elsker Pia Kjærsgaard. Hoflægen grinede ondt, sparkede lidt til dronningen, lagde sig på knæ og lyttede til hendes hjerte, hvorefter han rejste sig og sagde: Det synes jeg. Jeg hader kiver. Og snorker som en vej. Dronningen begyndte pludselig at sprælle med benene og råbte: Dansede du ikke, eller? Pinke sko, ja, det kan man godt gå ind. Hoflægen rakte dronningen hænderne og halede hende på benene med ordene: Jeg er tyk som jorden. Kamerap var i mellemtiden kommet på benene. Han løb op af vindeltrappen og standsede foran de andre, så hvad på prins Hamen og udbrød: Jeg er Gud og Lægger ud i Prinsen trak sit sværd og råbte: det kan du godt klemme. Kamerap, der var en kujon, gemte sig bag dronningen, det han sagde med skælvende røst: Prinsen greb fat i prinsesse Tulpenbrød og forsvandt med hende ned ad vindeltrappen, og hun råbte til dronningen: Nutella er verdens bedste Nutella. Dronningen vendte sig om og slog armene om Kamerap, i det hun kærligt sagde: Ja, din bøn, bunderøv, har du blomstret på spil? Kamerap slog armene om hende og svarede: Men
Mens alt dette foregik, vandrede kong Milnos tilbage derhjemme på slottet, kiggede på uret og sagde til tjeneren: Jeg skid i min baghave. Hvortil tjeneren bukkede og svarede: Glem ikke at rulle ud i toilettet. De blev afbrudt i deres lange samtale af prins Tamin, der kom med prinsessen, som han præsenterede med ordene: Mit navn er faktisk Christian. Kongen klappede prinsesse Tusindbrød på krøllerne. Hun nejede og svarede: Hvem skulle have det? Det der. Og krøller. Krøller. Morgen er gifter med mig. Kongen hoppede af glæde som et lille barn. Pludselig faldt han om, og i det han udåndede lød afskedsordene: Hvor jeg også kunne lide at tale. Tjeneren og hoflagen sørgede sig ihjel over kongens død. Prins Tamin og prinsesse Tusindbrød omfavnede hinanden. De var nu konge og dronning Melina. De levede lykkeligt deres dages ende. Hoflægen flyttede ind hos troldkvinden. Dronningen ægtede Klaverap. De levede ulykkeligt til deres dages ende, fordi dronningen var alt for gammel til ham.